Nu er vi på Jamaica, simpelthen. Sandals hedder det her resort, som vi har brugt dagen på. Det regnede ret så meget før. Det så vi jo nok, men nu er det jo rigtig lækkert vejr igen. Der er sådan live DJ her, hvis man nu skal kede sig. Og her, det er så poolen. Og i poolen, der kan man tage på madrassen, som der er nogen, der ligger på. Og så lige derovre, så kan man sidde ned i vandet og få sin drinks. Det er alt for smart. Og fordi vi har booket den her tur gennem Royal Caribbean, det er meget, meget limited, altså meget begrænset, hvor mange der må være her, så er det all inclusive. Alt er inklusiv, man skal ikke betale for noget her, fordi det er jo betalt. Så vi har fået drinks, og vi har fået frokost, og man kan få is, og man kan få pizza, og jamen, det er helt vildt. Det var simpelthen så lækkert. Og her på stedet, der er et fitnesscenter, der er stranden, der ligger lige dernede. Med de der levende parasoller, ja. Det er simpelthen træer, der gror på stranden. Og altså, der er jo flere forskellige restauranter her, der er bare, jamen, altså, hvis jeg nogensinde vandt i lotto, så ville det være her, jeg ville bruge 14 dage. Der er en helt spa-afdeling, hvor man kan få gjort diverse ting. Det er så lækkert. Og så er der bare Marley. Det er bare så sejt. Men lige om lidt, så skal vi desværre have bussen hjem, altså tilbage til skibet. Men vi skal se, om vi kan nå noget shopping også. Har jeg bare så fedt. Vi synes lige, vi vil vise jer stranden, inden vi smutter. For lad os se, hvor lækker der er. Sandet det er simpelthen så fint, så det sidder altså også fast i alting. Og havet er så salt, så man kan børste saltet af sig, når man har været derude. Men det er fuldstændig klart. Der er ikke en sten at finde i nærheden. Det er bare så lækkert. Og lige deroppe, der er en bar der, du kan spille volleyball her, og man kan komme ud og sejle der. Jamen altså, gud.